Og åben hus kan også foregå uden hus. I midten af maj havde den danske BMW-klub og den danske BMW-importør inviteret til demoture på deres offroad-modeller ved Tirsbæk Slot ved Vejle. Claus, har du selv noget tal på, hvor mange mennesker, der har været her i dag? Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg det ikke. Men det er klart, det er gået over al forventning. Og vi havde jo et tilmeldingstal på omkring 104-5 stykker her. Og vi har jo så sat sig lidt på mund-til-mund-metoden. Og det ser ud til, det er gået, som det skulle med det. Så det er jo dejligt, når man kaster sig ud i sådan et projekt her, at det også viser sig at være en succes. Hvad er det for nogle cykler, jeg er med? Jamen, vi har GS-cyklerne med, fordi BMW er jo stærkt kørende på dette segment, og vi kan jo fra en GS6,5 til en GS1200 klare en masse arbejde for folk, der skal ud og have det lidt skæg, men også kan kunne bruge den i hverdagen. Er det så lidt fordi, at mange af dem, der måske køber de her cykler, de kommer måske ikke sådan ud og prøver den rigtigt? Ja, og så er der jo så mange, som vi skal have lært, synes det er sjovt at prøve det, og hvis man kigger på, når folk kommer tilbage, så kan man jo også godt se, at der er flere af dem. De skal i hvert fald prøve det en gang til. Alle vil synes, det er sjovt. Man skal virkelig være meget til asfalt for ikke at have et stort grin på det her. Nu ved jeg jo, at der findes en del specielle kørekurser i udlandet, men har I noget her i Danmark? Det har vi faktisk ikke. Men altså, vi må jo sige, at vi har jo for vores vedkommende må henvise til vores tyske fartræning, som ikke er så forfærdeligt langt nede i Tyskland, hvor vi jo har hele vores program og med dygtige kørselsledere, og det er en decideret undervisning i at køre offroad. Men jeg ved jo, der er mange private selskaber, som kører til Sverige og gør det, og der er masser af muligheder for Sverige i Sverige. Men vi har jo her i Danmark lidt begrænsede muligheder, det må man sige. Og hænger det også lidt sammen med lovgivningen om, hvor man må køre med de her cykler? Ja, det vil jeg tro, det har også lidt med det at gøre. Men altså, man kan jo sige, at vi er jo ikke så kede af, at det offentlige har svært ved at holde vejene. Det gør jo lidt sjovere at køre på GS'er, jo. Formanden for BMW Klub Danmark fik vi listet væk fra pølsevennerjobbet til en lille snak. Bent, I er jo en af de største motorcykelklubber i Danmark. Ja, det er vi, og vi kan også godt tænke os at blive lidt større. Vi har kun cirka knap 10% af BMW-kørerne, der er medlem i klubben. Og hvor mange er det så helt præcist? Knap 1000. Og hvor mange vil I gerne være? Altså, 5-6.000, det synes jeg vil være. Det er et mål, jeg har i hvert fald. Og er sådan et arrangement som det her så med til at skaffe flere medlemmer? Jeg vil håbe, det er med til at skaffe flere medlemmer. Det er også med til at profilere, at der findes en klub. Mange, der kører BMW, ved ikke rigtigt, at der er en klub. Vi er landsdækkende, vi har ikke nogen lokale afdelinger, så på den måde er vi ikke rigtig synlige. Så det her arrangement er med til at gøre, at klubben synliggør sig på en eller anden måde. Og det er så et arrangement, jeg har lavet i samarbejde med den danske BMW-importør? Ja, vi blev kontaktet af BMW Danmark, om det var noget, vi var interesseret i at stille mandskab til og sådan nogle ting. Og hvilket mandskab er det så? Jeg kan se, at du står selv og vender pølser. Ja, vi står for bespisning og sørger for, at de får lidt af de våde varer også. Ja, det er vores del af arrangementet her. Hvilke andre arrangementer laver I så? Hvad gør I for jeres medlemmer? Jamen, lige siden klubben startede, vi er 38 år på banen nu. Og det startede med, at vi lavede nogle kaffemøder. Det er, hvor folk mødes om på en søndag og får noget kaffe og hjemme bag og går ud og sparker lidt dæk. Så har vi nogle fastlagte køreture om søndagen fra forskellige steder i Sjælland, eller Danmark, vi går ud fra. Og så har vi to træf, et forårsårstræf og et efterårstræf, som klubben står for. Og så prøver vi ellers at få medlemmerne til at lave noget for medlemmerne. Det er hårdt i bestyrelser og skal være dem, der også laver alle aktiviteter. Og det har lykkes inden for 2 år, har vi fået lavet 7 regioner i Danmark, som egentlig varetager de her opgaver at lave noget ude i regionerne, lokalt for medlemmerne. Og det har altså, vi har kunnet se en øget tendens til i vores medlemstilgang. Og det tror jeg på grund af, at vi igen er synlige også lokalt. Verdens mest kendte danske motorcykelrejsende hedder Tind til efternavn. Og i dag driver far Hjalte MC Rejsebureau med sin datter Ida. Ida, der er mange, der har været misundelige på dig og din barndom, tror jeg på. Hvad siger du selv til det? Jamen altså, nu har man jo kun én barndom, men jeg skal ikke klage. Jeg synes, jeg har haft en rigtig god barndom. Især fordi, at mine forældre har brugt tid sammen med mig. Måske mere end hvor vi har været, så bare det, at de har været der.
Og hvad siger farmand så til det? Jamen, det taler for sig selv, jeg står her med Ida, så det må have været noget, der fungerer godt, og det har været en stor oplevelse at være forældre 24 timer i døgnet i mange år, og på de store rejser, og nu ikke mindst så lave Moto Mundo sammen, og have et firma sammen, det er jo en stor tillidserklæring af ens børn har lyst til at gøre det, så det er godt. Og hvad går det her firma så ud på? Jamen, vi elsker at køre motorcykel, og vil gerne vise andre mennesker verden set fra en motorcykel. Så vi tager folk med ud at rejse på en motorcykel, og det betyder, at vi har fundet ikke bare motorcykler og hoteller, men også nogle rigtig gode ruter ude i verden. Nogle af de allerbedste steder at køre motorcykel. Som for eksempel? Sydafrika, Cuba, USA ikke mindst, og mange andre. Er man ikke bange for, at skal ske ens børn noget? Man er mindre bange for sig selv, men det er mere med børnene. Det er helt sikkert, at ens børn er jo en dyrebar eje, så det passer man godt på. Men hvis man ser realistisk på risikoen med sådan en tur, så er det trafikken, og den er vi jo også vant til at omgås herhjemme. Der sker rigtig mange trafikuheld, også i Danmark. Så det er en fare, alle forældre har med i deres liv med deres børn, og det har man så også. Og det, vi så gør på sådan en tur, som vi var på med vores børn, det er, at vi har god tid. Vi skal ikke nå noget, og det betyder, at vi kører meget langsomt og meget kort hver dag, og det er ligesom det, man kan gøre mod risiko i trafik. For eksempel aldrig køre om natten. Hvilken motorcykel kører I så på? Jamen, jeg kører en Aprilia Pegasus Strada lige nu, ja. Som er en rigtig god all-round motorcykel. Nu har jeg kørt langt på den i USA, og der skal man kunne køre både på motorvej og bittesmå grusveje og op og ned ad bjerge, og det er noget rigtig god til. Og Hjalte, hvad kører du på? Jeg kører også på en Aprilia nu. Lige nu er jeg kører på en, der hedder Mana, som har automatgear, som er en interessant motorcykel. Men ellers kan jeg sige, at på vores ture, der kører folk. Vi har en tur, hvor man får at køre på sin egen motorcykel, det er den til Cuba. Og ellers så er det motorcykler, der passer til det sted, så vi har BMW i Sydafrika, vi har Harley i USA, vi kører på KTM i Mongoliet osv. Så folk kan få den bedste motorcykel til det sted, rejsen går hen. Nu er det jo sådan et off-road arrangement, der er her i dag, men det lyder som om, at det er forskellige typer af ture, I tager på, ikke kun off-road. Nej, men det er rigtigt. Altså, vi elsker selv at køre grus, men vi kan også godt lide at trille afsted på en god asfaltvej. Så vi har lavet ture både til lande, hvor man kører grus, og ture, hvor man ikke skal køre grus. Så vi har for eksempel Mongoliet, hvor der ikke er veje, så der kører man off-road af gode grunde. Og så har vi en tur på Cuba, som er stille og rolig trafik. Der er meget lidt trafik, så der er sådan meget et mildt land, og det glider stille og roligt. Så der er sådan meget forskellig stemning på turen, kommer an på, hvad man er til. Er der noget eksempel på, hvilken tur kunne I sådan lige have stoppet af posen, og hvad koster sådan en tur? Hvor lang tid er man væk? For eksempel en tur til Cuba, hvor man er væk i 20 dage. Det er en lidt længere tur, vi laver i år, fordi man skal til den østlige del, ellers har vi haft tur til vest. Den koster 35.000, men det er så også med flybillet derovre, fuld forplejning og transport af ens egen motorcykel derovre, kubansk indregistrering og køretilladelse. Så det er en fuld pakke for den pris der. Og det er så motorcykel, og hvis man kommer med som passager, så er det ca. 7.000 kroner billigere. Og så kan jeg også lige tilføje, at på alle vores ture er der følgebil med, hvor man har bagagen. Og det vil sige, at man kan også sidde en dag i bilen, en dag på motorcyklen, afhængig af dagsformen og regnvejr osv. Altså noget af det rigtig gode ved at rejse, som vi gør, det er, at man møder en masse mennesker. Både dem, man møder undervejs, og dem, man rejser sammen med. Og vi har mødt alle slags mennesker. Det synes jeg virkelig. Altså, for eksempel så har jeg rejst i USA og blevet rigtig gode venner med en gammel Hopi-indianer. Og en masse motorcykelrødder også. Og det er rigtig sjovt, at man møder en masse mennesker, som motorcykler kan bringe sammen. Hvor jeg ved næsten ikke, hvad ellers skulle have bragt alle de her mennesker sammen. Så de små ting i virkeligheden, at man lægger mærke til, at folk lægger mærke til forskellige ting. De tager billeder af forskellige ting. Det er som om, man får muligheden for at opleve gennem mangens øjne i virkeligheden, når man rejser sammen med folk. Det synes jeg er rigtig fedt. Det giver også til for, at en af de gode ting, det er, at man får mange gode venner, og det er faktisk en stor oplevelse, at have en stor oplevelse sammen med andre. Fordi når man rejser alene, så man kommer hjem, så er det svært at fordele det med andre mennesker. Så her, når vi står her i Tirsbæk, så er det med en stor gruppe folk, som har været med på vores ture, og som vi har været sammen hele dagen i går hjemme hos os privat, og haft en fantastisk dag. Og det er jo så noget af det, som
en stor oplevelse, som turene fortsætter på den måde, også efter man er kommet hjem. Og det gør, at mange så tager med igen. Vi har mange folk med, som netop har rejst selv, og som måske godt kan selv, men det tager lang tid at forberede en god motorcykelrejse. Og det er en vigtig pointe, at folk har måske ikke tiden, selvom de godt kunne. Så er det fedt, at der er nogen, der har gjort forarbejdet godt. Så. Og Ida, nu springer du jo også ud som forfatter. Ja, det er rigtigt. Jeg har debut på min første bog i september, som udkommer på Rosinante, der hedder Direktøs. Direktøs? Det lyder som en fed titel. Hvad går det så ud på? Jamen, det er en bog, der handler om den lange tur, jeg var på i USA, men mere som en indre rejse faktisk. Og så handler den egentlig også meget om, hvordan man skruer et godt liv sammen, også når man er i Danmark. Så den handler sådan om, hvordan man øver sig i at være modig, blandt andet. Altså, eventyret er jo både ude, men det er også, når man er hjemme, det er meget et eller andet sted et filter, man har i sig. Så derfor så handler den også om noget, der foregår derhjemme, helt klart. Ja.